Goddag, mit navn er Andreas Nøjgaard. Jeg er direktør i firmaet Contentor fra Kolding. Vi har udviklet programmet Contentor Publishing Suite, som hjælper en række virksomheder og organisationer med at markedsføre deres produkter i både trykte og digitale medier. Programmet har en lang række funktioner, som jeg gerne vil præsentere dig for. For det første kan du med Contentor Publishing Suite samle alle virksomhedens produkter og marketinginformationer i én stor database. For det andet kan du opsætte og producere alle jeres kataloger, brochurer, salgsbreve osv. Samtidig kan du holde styr på sprogversioneringer, hvis du arbejder i flere lande. Med Contentor Publishing Suite kan du også så let som ingenting opdatere jeres webshop med alle de nyeste produktoplysninger, priser og særlige tilbud. Endelig hjælper programmet dig med at planlægge og holde styr på alle løse ender hele vejen igennem større marketingprojekter. På den måde gør Contentor Publishing Suite livet noget sjovere for dig som virksomhedsleder, men især også for din marketingafdeling. Her hos HP Værktøj har vi omegn af 10.000 produkter med tilhørende billeder, produktinformationer og prislister. Contentor Publishing Suite har gjort livet betydeligt lettere for os, fordi produkter, økonomisystem og markedsføring nu hænger dynamisk sammen. Det er fx ingen sag at lave et kæmpe katalog på 500 sider. Det betyder også, at programmet kan flytte ressourcer fra simpel produktion af marketingmaterialer til strategisk marketing og salg. Og det er noget, der tiltaler en marketingmand som mig. Og lige så vigtigt, Contentor Publishing Suite publicerer det hele i vores webshop, så vi er fuldstændig sikre på ensartet markedsføring hele vejen rundt. Programmet gør det også let for vores sælgere, når de står med kunden i butikken eller laver PowerPoint-shows til større kunder. Og det er virkelig hurtigt og effektivt at fremstille publikationer. Alle data er systematisk lagret i jeres produktdatabase, sammen med billeder, grafik og tekster. Herfra kan du hente det hele og let placere det i veldefinerede skabeloner. Du kan vælge, om opsætningen skal ske helt automatisk, eller om du vil have en af jeres dygtige grafikere til at lave den sidste finish. Under alle omstændigheder får du et flot resultat lige til at sende i trykken. Undervejs i processen har du sparet en masse tid og er fuldstændig sikker på, at det er jeres grafiske udtryk, der går igennem al markedsføring. Contentor Publishing Suite kan bruges af både større og mindre virksomheder. Du kan købe hele pakken eller nøjes med det modul, du har mest brug for.